Silverfang, den lille hund med samme indre blod i sine årer som sin far Ricky, har trænet hårdt, både fysisk og psykisk, for at kunne tage kampen op med den frygtede Akakabuto. Den bjørn, der har dræbt hans far. En aften møder Silver en mærkelig gruppe hunde oppe i bjergene. Han får at vide, at de har organiseret sig for bedre at kunne besejre Akakabuto. Til hans store overraskelse har deres leder en slående lighed med hans far Ricky. Silver tror ikke sine egne øjne, men hans kamp for at finde sandheden er frygtesløs. Gruppens leder Ben giver ham sin accept, og han optages i gruppen. Så tager Silver afsked med sin ven Daisuke og hans mor Fuji, og så begynder han sammen med gruppen deres rejse for at finde og rekruttere andre hunde til deres fælles kamp mod Akakabuto. For Silver er dette begyndelsen til et nyt kapitel i hans unge liv. Silver! Du må ikke forlade gruppen! Undskyld. Fremad! Andre er sultne og slået sig ihjel på de glatte stene. Hvad? Man må ikke tage chancer, når man løber i ukendt terræn. Tak for rådet, Cross. Se lige at få noget fart på deroppe foran, ikke? Denne lille blæber er jo bare i vejen, ikke? Ben har bestemt, hvem der skal være i gruppen. Hvis det ikke passer dig, så kan du bare gå tilbage til den gamle gruppe. Det var slet ikke ment som en klage. Godt, så ti stille og løb. Hundene fortsætter med at løbe sydover, dag og nat uden hvile. Og deres mål er et område, som hedder Kaje. Ben, kan vi ikke tage hvile snart? Ellers så klarer vi den ikke. Vi tager en kort pause derovre ved klipperne. Silver, tag os ud og fang os nogle dyr, så vi får noget at spise. Hvad er der tale om? Overgår du ikke at stå på benene, eller hvad? Hvorfor lader du ham ikke hvile sig? Vi har jo løbet i 10 dage nu, kære Ben. Det er altid nybegyndernes pligt at se til, at vi andre får noget at spise. Det er okay, jeg skal nok hente noget mad, Cross. Skal det virkelig være nødvendigt? Cross. Jeg har tænkt mig at hjælpe ham. Jeg er også sulten. Cross! Se utroligt op. Han må have fantastiske benmuskler. Det er den første rigtige mad, jeg har fået i flere dage. Okay, så er det nok. Nu fortsætter vi. For at finde andre vilde hunde, eller hvad? Ja, netop. Hvorfor spørger du nu om det? Nå, der kan bare ikke være ret mange oppe i bjergene, så hvorfor skal vi så fortsætte? Jeg tror ikke, det skulle være nødvendigt at forklare det for dig. Hvis ikke du gør det, ikke, så smutter jeg så tilbage til byen. Hvad? Det var mærkeligt, det også. Ben, jeg vil have, at du skal vide, at jeg stoler på dig. Men jeg tror, det vil være godt, hvis du vil forklare det lidt for os alle sammen. Ja, jeg er helt enig. Det synes jeg også. Okay, men så følg med mig.
her. En by? Jamen, hvad er det for en by? Det er en by, der hedder Kohu. Dernede er det ikke noget problem at rekruttere kampvillige hunde. Det ved jeg, for jeg er nemlig selv født og opvokset dernede. Jamen, hvorfor er der så ikke hentet hjælp dernede noget før? Fordi... Kom nu. Hvad sker der? Pas på bagved! Silver! Pas på! Silver! Det var nogle blodtørstige sataner. Det er 3 brødre, og de kommer ned fra byen alle 3. Hvad? Kender du dem alle 3? Røde tiger er ældst, den enøjede er sorte tiger, og det er grå tiger. Vi er kommet hertil for at tale netop med disse 3. Hvad? Skal vi tage dem med os? Da de var små hvalpe, blev de efterladt oppe i bjergene i en papkasse. De var ikke mere end en måned gamle dengang. De blev overfaldet af en kæmpe slange, der forsøgte at spise dem. Men de små hvalpe havde et frygteligt vildt temperament, og de kastede sig frygtløst over den store slange. De bed og flåede i den fra alle sider. Og hvis det ikke havde været for deres mod, så ville de sikkert have været blevet spist af slangen. Til sidst dræbte de den. De måtte selv spise den for ikke at dø af sult. Og siden dengang har de altid været parat til at hjælpe andre hunde, hvis de var i nød. Og der findes intet, der kan skræmme disse 3 hunde. Der står en derovre og fortæller vores livshistorie. Det er nok bedst, vi giver ham en lærestreg. Det er ikke nok med en lærestreg. Den, der trænger ind på vores område, skal dø. Pas på, Silver. Hvorfor hopper de på mig? Hvorfor I angriber os? Vent! Hvad laver du? Overlad det her til mig. Hvordan vil du overtage de blodtørstige galninger til at følge med os? Hør nu her. Det nytter ikke at tale med dem. Hvis vi vil have dem med os, så må vi slås med dem. Hvad? Skal det nu være nødvendigt at risikere livet bare for det? Får vi dem med os, så bliver vi lige så stærke som 100. Det er den risiko værd. Jeg ved ikke, hvem I er. Men I jager inden for vores område, og det kan jeg ikke tillade. Overhovedet ikke, det forstået. Vi er ikke kommet her for at jage. Hvis I ikke er kommet for at jage, hvad laver I så heroppe i bjergene, når man tør spørge? Vi er kommet, fordi jeg ønsker, at I 3 skal arbejde for mig. Ha! Skulle vi arbejde for dig? Laver du grin med os? Du kan ikke mene, det er alvorligt. Jeg mener det alvorligt. Så ved du også, hvad som gælder. I skal slås imod os. I har ikke en chance. Vi dræber jer alle sammen. Nej, bliv der. Jeg klarer dem alene.
Smith, vi må gøre noget. Men han sagde jo, at vi skulle blive, hvor vi er. Det er jo 3 mod 1. Det er fight. Nej, stop, Silver. Nej. Nu er vi 3 mod 3. Du fjolstump. Du skal ikke kalde mig for stump. Jeg hedder Silver. Jeg dræber dig. Kan du se, så hurtigt han er? Så I det? Silver bevæger sig så hurtigt, at den anden ikke har en chance. Han bevæger sig faktisk meget hurtigere end mig. Jeg kan ikke klare ham. Bare ved at løbe rundt. Jeg må finde hans svage punkt. Hvis han får fat på mig med de der tænder, så har jeg ikke en chance. Vi må kæmpe på lige vilkår. Hvad er der sket med Ben? Han gør det med vilje, for at køre den anden træt. Det er en af årsagerne til, at han er så dygtig. Ben, hvad venter du på? Dræb ham! Ben, pas på, han angriber. Er der en bravo? Du kan ikke hoppe. Du har ikke en chance for at undslippe. Jeg kommer. Stop. Bliv hvor I er. Det er en ordre. Bliv. Jamen, hun bliver jo dræbt, hvis jeg ikke hjælper til. Ben. Bliv der, det er os, der slås. Jamen, hun kan jo gå hen og blive... Tid stille, og lad mig være. Pas på! Hvordan har du det? Du skal ikke blande dig i det her. Smut så, stump. Vent! Hvordan kan du slås med hende? Hun er jo en dame. Vil du ikke slås med mig i stedet for? Hvad? En kvinde? Skulle det betyde noget, at jeg er kvinde måske? Tror du, jeg har tænkt mig at slås med en kvinde? Nu din lille... Ja, kom så. Og hvor tror du skal hen, hva'? Du skal jo slås med mig, eller hvad? Hold så op, kvinde, ellers så bliver jeg nødt til at slå dig ihjel. Så prøv, om du kan. Vis, Ben, hvor stærk du er. Jeg er ligeglad, om jeg skal dø. Bare kom an. Ligeglad? Hvad mener du med det? Skal du være leder for gruppen? Du har jo ikke en chance. Tror ikke, at du har vundet endnu. Vi er jo først lige begyndt. Nu tror jeg ved, hvem man er. Nu kommer jeg. Det må være ham. Hør efter. Hold op med at slås. Det er overstået. Hvad? Overstået? Hvad er der i vejen? Jeg forklarer senere. Hvor er Sorte? Han er jo inde i skoven efter den der lille hund. Hurtigt, vi må finde dem. Hvor blev den lille pjævs af? Han må være blevet skræmt fra vid og sans af mig. Jeg er heroppe. Her er jeg. Jeg skal vise dig, hvilken pjævs jeg er.
Nej, her er de ikke. Hvor må de så er? Hvad er det der? Silver! Det her kan Silver. Den hårde træning hos Takidai giver nu resultat. Under vandet er han sin modstander totalt overlegen. Det bobler ikke mere. Nå, hvordan har du det? Hallo, er du der? Bare rolig. Han har bare drukket lidt for meget vand. Ja, bare ud med det hele. Fantastisk, Silver. Vent, jeg er ikke helt færdig med din ven. Stop! Vi er færdige med at slås nu. Hvad? De der hunde er ikke vores fjender. Hvad? Kender du dem? Genkender du ham ikke? Det er Ben. Det var ham, der reddede vores liv. Ben? Kan du ikke huske dengang for 4 år siden, hvor vi blev efterladt i en papkasse op i bjergene? En dag blev vi overfaldet af en blodtørstig bjerghund. De 2 andre, vi nåede ud af papkassen, men du nåede ikke at komme ud, og den nåede at få fat i dig. Vi forsøgte at hjælpe dig, men vi var for små til at tage kampen op med den store hund. Det ville først dræbe, og så siden spise dig. Og så havde det været vores tur, og der kom Ben. Du mener altså, at det var den hund, der reddede mit liv? Den reddede jo ikke kun dit liv, men også vores. Hvis han ikke var kommet, så ville vi alle sammen være døde. Undskyld, Ben. Jeg vil gøre hvad som helst for dig, Ben. Det kan jeg godt love dig. Jeg drager ikke fordel af, at jeg reddede jeres liv. Ja, hvorfor er du så kommet op i bjergene? Hvorfor er du kommet tilbage her? Hør nu her. Så vi behøver altså kampdygtige hunde for at kunne dræbe Akakabuto. Stol på os, Ben. Vi er med dig. Tak være dig, at vi er i live i dag, Ben. Vi risikerer gerne livet for din skyld. Med jer i gruppen er vi lige så stærke som 100 hunde. Hvilken fantastisk hund. Det gælder altså ikke kun om at være stærk, men også at have en stor tålmodighed. Forresten, så er der vist en ting, vi lige skal ordne, inden vi kan komme med dig, kære Ben. Hvad er det? Ja, vi har et mellemværende med en hund, der hedder Moss. En hund, der hedder Moss. Og jeg har altså et mellemværende med den der hund. Ja. Godt, så skal jeg hjælpe jer at klare det lille problem. Du skal vide, at du har gjort et godt stykke arbejde, Silver. Hvad? Mig? Endelig har de 3 hunde fra Bens hjemby tilsluttet sig gruppen. Deres første fælles opgave bliver altså at klare det mellemværende med den der hund Moss. Men Silver og de andre ved ikke, at de har en forræder i gruppen. En forræder, der lægger lumske planer. Der har du bjerget Kasumi. Der bor hunden Moss. Det er længe siden, at vi har set ham. Han har nok spist sig tyk som en gris. Han er da meget led, siger I. Og I hader ham?
Ja, og han holder sig med en masse undersåtter. Og han har også prøvet at få os med flere gange. Han vil bare have mere magt. Han er frygtelig bedst. Ja, vel ja. Det tror jeg nu ikke rigtigt, han er. Hvad mener du med det, ven? Du sagde, at han havde undersåtter i sin gruppe. Hvilket må betyde, at han har evner til at lede en gruppe. Jamen, Desuden forsøgte han at få jer tre med ind i sin gruppe. Hvilket altså betyder, at han har evnen til at vælge de bedste hunde. Har jeg ret? Eller... Ja. Ben er nok smartere, end I tror. Desuden kender han jer tre, siden I var små hvalpe, så jeg synes, I burde lytte til, hvad han siger. Tig stille. Jeg kunne godt tænke mig at møde den der Moss. Hvor skal du hen? Jeg vil udenfor lidt i naturen. Vi skal vel ikke videre, før regnen holder op, ellers skal jeg måske også have tilladelse for at gå. Sørg for, at du ikke kommer for langt bort. Ha! Jeg vil ikke lige suge moden som ham valpen derovre. Rolig, Silver. Han er udlånt fra en anden gruppe. Han har bare lidt svært ved at tilpasse sig her. Han trækker vel bare til at være alene. Han kommer snart, skal du se. Kønt ikke. Han er medlem af gruppen, og den bør holde sammen. Ja. Stans! Hvem er det? Hvor er I? Nå, så er det dig, der vil møde mig. Hvad vil du mig? Vent lidt. Jeg er ikke kommet for at slås med den store leder. Jeg kommer med nye, gode nyheder. Hvad for nogle nyheder? Det må være Moss. Han er jo kæmpe stor. Det er holdt op med at regne nu. Godt, så giver vi os afsted. Ja, jeg har ikke noget imod, at du prøver på at snakke med ham, Ben. Men hvis han ikke vil lytte, så ordner jeg ham. Eller hvad? Du vil vist gerne dræbe ham, eller hvad? Hvis han ikke vil lytte til, hvad jeg siger, så vil jeg selv slås med ham. Jeg vil se, hvad han duer til. Så smutter vi. Vent. Hvad? Hvor er Jena ikke kommet tilbage? Nå. Han er vel faret vild i skoven. Jeg leder efter ham. Må jeg også lede efter ham? Ja. Vent lidt på mig. Okay. Han er så ung og fuld af liv, at han ikke kan sidde stille et sekund. Men det er også den eneste måde at lære noget her i livet på. Tak skal du have for de nyheder. Ja, jeg tænkte jo nok, at det var gode nyheder, at de der 3 hunde var på vej hertil for at klare dette lille mellemværende. Nå, men det var nok altså, tror jeg smutter. Hej. Jeg kan ikke lide den der fyr. Der er noget med hans øjne. Hvad siger du, Jaguar? Han sagde noget om, at de havde bedt Ben om hjælp. Jeg har svært ved at tro, at Ben ville hjælpe dem. Nej, ikke sandt. Vi har længere haft problemer med dem om, hvor grænsen mellem vores områder skal gå. Men at de ligefrem beder Ben om hjælp. Det er vel bedst, at vi passer på, så... Ja, de vil sikkert overraske os. Jeg tror, at Ben har mødt de der 3, og så har de overtalt ham til at komme herop. De vil i hvert fald slås imod mig. Og jeg har tænkt mig at udslette dem for evigt. Smut ud og find ud af, hvor de befinder sig. Okay. Jaguar. Ja. Find ud af, hvor mange hunde der er i den gruppe. Men begynd ikke at slås med dem. Det er en ordre. Forstår du det? Ja, det er klart. Vær ikke rolig for os. Din søn er dygtig til at slås. Vi ses. Ja, dygtig til at slås. Hvor pokker kan han være blevet af? Vi må passe på, forstår du. Vi er inde på Mosses område nu. Ah, der kommer nogen. Er det Jena? Nej, de 2. Vi må gemme os. Okay. Jamen, de er jo fra Mosses gruppe. Kunne vi, hvor de skal hen? Jamen, det er jo... Hvad vil I?
Jamen, det er jo Jena. Du, hvad laver du egentlig her, hva'? Spøj til side. Jamen, hvad skal det være godt for? Og hvad laver han inde på Mosses område? Nu kan banden jo ikke snakke med Moss. Der er flere. Hjælp ham! Sniper! Sniper! Jamen, det er jo Sniper. Hvad laver han her? Og hvem er du så? Hvem er jeg? Eftersom du er Mosses søn. Hvad? Er du Mosses søn? Skal jeg fortælle, hvem jeg er, inden jeg dræber dig? Jeg er den, der skal se til, at Moss og Ben ikke mødes. Du skal dø! Bed din sidste bøn. Og hvad laver du så her? Er du blevet vanvittig, Silver? Forstår du ikke, hvor svært det bliver for Ben at snakke med Moss nu? Hvad? Hold nu op, Silver. Du er for lille til at forstå, hvad det er, der sker her. Sniper har altid været jaloux på Ben. Har jeg ikke ret? Tænk lige på, hvad du siger, ikke? Bland dig udenom, forræder. Hvorfor I angribe min far? Dø, Silver! Han minder meget om lederen. Hvis han er lederens søn, så må jeg dræbe ham med det samme. Pas på, Silver! Forstår du ikke, at du ikke har en chance? Ved du ikke, hvem det er, du skal slås imod? Det er den store Sniper, der dræber alle sine fjender. Silver! Han er fantastisk. Han undgik Snipers angreb. Nå, kunne du lige flyveturen? Nu skal jeg gøre det af med dig. Du skal dø. Du dræber ham. Nu kan du godt sige farvel. Nej! Hvor skal du hen? Her kommer han forbi. Efter dem, din idiot! Ja. Du er et lille fjols, men du viste et utroligt mod. Det der kan de ikke have overlevet. Ja, det kan ikke vare længe, før du bliver den nye leder. Smith! Er du okay? Smith? Er du okay? Smith? Jeg tror ikke, jeg kan klare den. Jeg kan ikke bevæge mine ben. Lad mig bare være. Nej! Du reddede engang mit liv.
Tror du, jeg vil lade dig stikke nu? Det er utroligt. Du taler altid, som om du var en voksen, selvom du kun er en lille valg. Hurtigt, du må slippe mig. Silver! Slip! Ellers så ryger vi også med ud i vandfaldet. Slippe? Jeg har ikke tænkt mig at slippe dig. Jeg har tænkt mig at redde dig. Hvorfor er de ikke kommet tilbage? Hvad laver de? Lad være med at være så dramatisk. Nej, selvfølgelig. Undskyld. Har lugter af blod. Hå? Blodig og såret har Jaguar kæmpet sig igennem skoven. Han vil fortælle om Snipers frygtelige plan, og at Silver og Smith er i fare. Endelig er han fremme ved grotten, hvor Ben og de andre venter. Hvad er det, der er sket? Fortæl. Det må være dig, som er Ben. Ja. Jeg ved. Det er jo... Ved du, hvem det er? Har du set ham før? Han hedder Jaguar. Han er Mosses søn. Er det der Mosses søn? Ben? Jeg håber ikke, at Silver og Smith har været oppe og slås med Moss. Ja, hvis Moss har været oppe og slås, så dræber han ham selv, før han selv bliver dræbt. Og Silver er jo ilter og uberegnelig. Ja, det er den der Silver. Hvis han har været oppe og slås med Moss, ja, så er han så død. Hold op med at sige sådan noget. Åh, nej. Fremad! Hurtigere! Smith! Hvordan har du det? Silver, du har reddet mit liv. Smith. Tak. Du gør alt for at være voksen. Au! Jeg tror ikke, du klarer den, men nu lever du jo. Undskyld, at jeg bed dig i øret. Du har reddet mit liv. Det vil jeg aldrig glemme dig for. Jeg var bare så bange. Nu skal vi finde de andre. Nu følger du efter mig. Ellers efterlader jeg dig her i skoven. Tak du. Tak skal du have. Men og de andre vil virkelig få problemer, hvis de røg i Snipers fælde. Hvor hurtigt. Han må være død efter at have fået et hårdt slag. Og der er ingen af jer, der har set min søn Jaguar her i nærheden. Nej, vi har let overalt, hvor vi fandt ham her død. Det, der må være sket for ham, det kan meget vel være sket for... Hold kæft! Jeg skal dræbe de bæster. Det er en ordre. Hør I? De skal dø! Vi skal dræbe de 3 brødre og Ben. Vi skal dræbe dem alle sammen! Vent lidt, Ben. Hvad nu? Lugten. Hvad? Jeg kan mærke på lugten, at han er i nærheden. Hvad? Det er Moss. Du har en god næse. Men det vil ikke kunne hjælpe dig nu. I har dræbt en af mine mænd, og derfor så vil jeg dræbe jer alle sammen nu. Moss. Ja, Moss. Er det dig, som er Ben? Hvad har du gjort ved min søn?
hvad har du gjort ved Silver? Men... Vær så god! Pas på nede bagved. Cross! Ben! Ben! Lige her. Nej, slip mig! Slip mig! Oh. Ben! Stop, Cross! Det er for sent. Åh, nej, Ben. Nej. Er det sandt? Mener du, det er alvorligt? Det er sandt. Det var også derfor, jeg kom hertil for at fortælle jer det. Jeg kan ikke tro det. Den forbandede sniper. Hvordan med dig? Kan du gå? Ja, det kan jeg godt nu. Jeg har hvilet mig. Jeg må hjælpe den lille hvalp, som reddede mit liv. Jeg må fortælle, hvem der er den skyldige. Ellers får Ben problemer. Forbandet. Ben. På dem alle sammen! Ingen af de bastarder skal komme levende herfra! De skal dø, fordi de dræbte Ben. Angrib! Mosses soldater er mange flere end Bens, så chancerne for at klare det her er meget små. Men Cross og de andre tænker ikke på det problem lige nu. Nu har I virkelig gjort os vanvittige. Nu skal I dø! Hvad er det, I laver, I fedhoveder? Dræb dem! Hør I ikke, hvad jeg siger? Det er godt. Bare dræb dem. Nej, pas på! Slip ham! Herregud, nej! Det forløber jo planmæssigt, ikke sandt? Silver og Smith løber alt, hvad de orker. Jeg må fortælle alt om Sniper til Ben og Moss, tænker Silver. Selvom det gør ondt i hele kroppen, så fortsætter han med at løbe. Men der er en ting, som Silver ikke ved, og det er, at Ben ligger alvorligt såret under en sten. Silver! Silver! Hold op! Det er en fejltagelse. Det er mig! Hold så op med at slås! Jeg er sikker på, at din søn, han lever! Ja, Det var ikke os, der angreb Jaguar. Er det sandt?
Ben! Hvor er du? Det var Sniper, som angreb Jaguar. Det er sandt. Silver og jeg så det hele. Er det rigtigt? Hvad? Ben! Hvor er du? Silver? Ja? Ben er... Hvad er der? Hvad er der sket, Cross? Cross? Silver. Ben ligger dernede. Hvad? Ben? Ben? Hvad er der sket? Ben? Satan! Hvem er det, som har dræbt ham? Hvad? Du siger altså, at Jaguar lever. Vi skal ud og lede efter ham. Kom her. Kom. Vi kommer ikke tilbage, før vi har fundet ham. Bliv her! Det var altså dig, der dræbte Ben. Flyt dig lidt, din valg, ellers så slår jeg dig ihjel. Så ligesom jeg dræbte Ben. Silver! Jeg dræber dig! Nej! Hvorfor dræbte du Ben? Hvorfor? Hvorfor? Hvad laver de? Ja, så er det roligt. Det her, det klarer jeg. Silver! Moss, slås mod mig i stedet for. Han er jo kun en lille valp. Moss. Valp? Ja, det er en usædvanligt barsk lille valp. Sig mig lige en gang. Hvorfor vil du risikere livet for den der lille bastard, hva'? Det får du aldrig nogensinde at vide. Du skal dø! Du skal dø! Nej! Hvad? Tag det roligt. Se, Silver har såret ham. Hør godt efter, valp. Alle, der har forsøgt at såre mig, har samtidig skrevet under på deres egen dødsdom. Det her, det klarer mig. Silver! Løb, Silver, løb! Hold op, far! Hold op! Jaguar, du lever. Det er Jaguar! Utroligt! Vi blev begge to angrebet, da den her lille valp dukkede op og reddede mit liv. Er det sandt? Ja, han er virkelig en lille kæmpe, ham der. Men du kommer lidt for sent. Du er uskadt nu, men slagsmålet, det er jo startet. Og så er der ikke noget, der kan stoppe mig mere. Jamen, far! Ja, er det ikke rigtigt, valp? Jeg kan se i dine øjne, at du ønsker hævn, fordi jeg dræbte Ben. Så starter vi slagsmålet igen. Kom så bare an og kæmp som en mand, Sønneke. Jeg skal dræbe dig. Vent. Hvad? Hvad? Silver! Hvad? Jamen... Ben! Silver, jeg er vendt tilbage fra helvede til livet. Takket være din stædighed. Ben! Ben! Tak, gode Gud, du lever. Jo, han lever jo. Utroligt. Jeg tror ikke mine egne øjne. Moss, vi skal være venner. Og venner dræber ikke hinanden. Det er rigtigt, far. Ben og hans gruppe rekrutterer kamphunde for at dræbe en bjørn, der hedder Akakabuto. Hold din kæft.
rekruttere kamphunde. Jamen, du er jo leder af gruppen, Ben. Og hvis du vil have vores hjælp, så må du bevise dit værd. Ved du hvad? Jeg kan ikke lide ledere, der bare snakker. Og derfor så må du bevise det ved at slås imod mig. Pas på, Ben! Far! Far! Chef! Du er din! Vent! Vent! Ingen skal slås, før jeg siger til. Jaguar. Du er vokset op her i bjergene sammen med mig. Så du skal klare dig. Du får 50 soldater og ham, Ben. Er det nok? Hvad? Jeg er parat til at hjælpe dig, for du er en stor leder, og det respekterer jeg. Moss. Jeg har hørt om Akakabuto. Han lever oppe i Futako-passet. Jeg stiller op med alle mine hunde. Alle gør sig klar! Far! Ja. Men vi skal ikke dø derovre. Vi skal kæmpe for at overleve. Hvad? Siger du det? Ja, så skal jeg leve til jeg mindst er 100 år. Tak skal du have, Moss. Ja, men du, Silver, du er for lille til den slags. Satans også. Jeg forstår det ikke. Hvordan kan det være sket? Hvad mener du? Du skal få at se. Når jeg har fået en fjende, så dræber jeg ham altid. Moss og hans soldater har endelig besluttet sig, og nu er de på vej sammen med Ben og de andre. Bens gruppe er nu vokset til over 70 hunde. Det er en stor og frygtet gruppe. De løber ved siden af hinanden dag og nat. Forenet af en stor fælles kraft, nemlig viljen til at ville dræbe bjørnen Akakabuto. Endelig er vi nået frem til byen Mie. Vi gør ophold her. Hvad mener du med det? Hvorfor skal vi vente her? Der er en, vi skal møde her. Hvorfor? Er vi ikke allerede tilstrækkeligt mange? Og ham den gamle, det han følger også meget godt med, ikke? Hold op med at kalde mig for gamle, din purk. Hold så op med det kævel der. I skal ikke drille ham, vel? Det virker næsten som om I to kender hinanden, hva'? Bedre end vi troede, faktisk. Det kan godt være. Men jeg ved ikke, om han er den samme som i gamle dage. Du skal ikke blande dig i det her. Det her klarer vi 3 selv. Pas på! Jesus! Det er utroligt, så stærk han er. Det her bliver han ikke glad for, men vi har fået en slagter i gruppen.
Jeg ikke, du var så stærk, Moss, og at du var så hurtig. Ja, vi tre har jo ikke en chance imod dig. Det er nok bedst for dig at holde din kæft, hvis du vil smage noget af det her kød. Rolig, jeg mente det er jo ikke dårligt, vel, altså. Kig ikke sådan på mig. Jeg er virkelig glad for, at du lever, Ben. Det er jeg også. Det var ikke specielt morsomt at ligge ned under den der sten, kan du tro. Hvor er jeg sulten. Jeg forstår ikke, hvorfor Sniper behandler mig sådan. Jeg vil have, at jeg skal gå tilbage til gruppen. Men hvad skal jeg sige til Ben? Hvad? Hvad er det der? Du sagde, at du var sulten, så spis. Hvem er det? Hjælp! Hvad sker der deroppe? Jo, jeg synes, jeg hørte Jena skrige. Jena! Hvem er I? Hvad vil I mig? Dine venner dernede. Ja, og hvis I prøver på noget, så dræber de jer, det er helt sikkert. Ja, det tror jeg ikke rigtigt. De er på vores område. Hvis de ikke straks forsvinder, så kommer vi ned og dræber dem. Hvad sagde du? Du hørte det jo godt. Hvad? Smut ned og snak med dem, ellers så kommer vi ned og dræber dem. Nej. Dan! Nu skal du få så mange. Stop! Flyt dig! Det var jo ham, der dræbte Roy. Det ved jeg. Og jeg vil også dræbe ham. Men vi må snakke med Ben om det her. Du ved, at det er ham, der tager beslutningerne her. Du ved meget vel, at det er lederen, der bestemmer. Ikke sandt, Jaguar? Mm. Ved du, hvor Sniper er henne? Jeg vil nemlig gerne snakke lidt med ham. Jeg ved det ikke. Sniper, der dræber mig. Du lyver. Du så ikke særlig bange ud, dengang du var sammen med ham, eller hvad? Nej, det er rigtigt. Havde jeg ikke gjort det, så havde Sniper jo bare dræbt mig. Dræb mig ikke. Det er rigtigt. Cross, sig til Ben, at det er rigtigt, og de skal dræbe mig. Silver, vil du ikke... Nej. Du er en fej usling, og jeg kan ikke tåle kujoner blandt mine soldater. Undskyld. Skal vi dræbe ham? Han er ikke værdig at blive dræbt af dig, Ben. Nej, lad mig bare gøre det for dig, Ben. Nej, lad mig gøre det. Sig så stille. Han tilhører mig. Jeg gør det selv. Nej. Ah! Stik så af din feje usling, og hvis jeg nogensinde ser dig igen, så slår jeg dig ihjel.
Hvis du vil leve, så henter du straks sniper. Jo. Kom så i gang. Du er for godhjertet, Ben. Undskyld mig, og Jaguar, men han er mere værd som lokkemad for at få sniperlokket hertil. Jaguar, du hørte, hvad Ben sagde. Det er ham, der bestemmer her. Ja, far, jeg ved det. Tak skal du have, Jaguar. Du er en usling, men du har da fundet noget godt kød. Vent lige lidt, du. Det ved ikke. Det hele, det er mit. Jeg har ikke spist i 2 dage. Hold kæft. Du skal bare være glad for, at du ikke selv er død. Lad så være, Smith. Giv ham hans kød. Selvfølgelig skal han have sit kød. Jeg drillede jo kun. Tak. Det der kød, det lugter som... Hvor har du fået det der kød fra? Det er mit kød. Lad det være. Slut ikke! Spæt ud! Ved du ikke, hvad det er for noget kød? Det her er hundekød. Hundekød? Er det rigtigt? Er det hundekød? Er det sandt? Laver du sjov med os? Det er ikke nogen spøj. Din usling. Hvor våger du at spise hundekød? Jeg skal dræbe dig! Jeg anede ikke, at det var hundekød. Jeg fik da nogle andre. Af hvem dog? Jamen, hvem er I så? Det var dem, jeg fik kødet af. Hvad? De forsvandt. Jamen, det der, det er jo... Silver, han er ovenover dig. Silver! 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 De bevæger sig ligesom æren. Er det de fyre, du snakker om, Ben? Ja, på en eller anden måde, så bliver de usynlige. Tilhører de Iga? Ja, de tilhører Igas gruppe. Det er en flok utroligt ondskabsfulde, vilde hunde. Igas røde øje. Jamen, han er jo ikke rigtig klog, hvis han tillader dem at spise hundekød. Ja, men han tillader dem ikke at spise hundekød. Det er derfor, jeg har taget jer med hertil. Jeg ved ikke rigtigt. Silver har fået lov til at opleve et angreb fra de frygtede røde hunde. Men de går klogt i at forsøge at overtale lederen til at gå med i gruppen. Lederen, som hedder Hunden med de røde øjne. Det er mærkeligt. Der er ikke nogen dyr her i skoven. Ingen fugle. Ingenting. Jeg forstår. Hvad var det? Der er nogen derovre. Hvad er det? De spiser hundekød.
så? Hold op! Hvordan kan I spise hundekød? Hold din kæft. Vent, der er flere. Hvad satan? Vent. Tilhører I Igas gruppe? Hvordan kunne I vide, at vi var her? Det er et tilfælde. Hvor kender de os fra? Nu vil jeg have et svar. Har I fået lov til at spise hundekød af Iga? Ja, de tror, at vi også tilhører Igas gruppe. Udmærket. Ja, vores blide ar giver os lov til at spise hunde. Utroligt. Om vi tilhører de røde hunde, så er det bedst, at I forlader vores område. Og I gør bedst i at gøre, som vi befaler, ellers så dræber vi jer og spiser også jer. Aldrig livet. Stop, Silver. Det er ikke din skyld, Ben. Vi må begrave kroppen. Nå, så det var dem, der dræbte vores venner. De må tilhøre Kugas gruppe. Leder, jeg har dårlige nyheder. Stå ikke der. Kom dog ind. Ja, omkring 70 hunde, som jeg tror tilhører Kugas gruppe, er trækt ind på vores område. Jeg så dem selv. Hvad siger du? Kugas bæster? Ja, de har dræbt en af vores vagter ude i skoven. Jeg så, da de slæbte hans krop væk. Kugas bæster på vores område. Vi må forsvare dette hus til sidste mand. Er det forstået? Kugas gruppe er uhyggelig. De spiser oven i købet andre hunde. Vi må forsvare vores hus mod deres lede indtrængen. Det er virkelig forfærdeligt, Ben. Er vi virkelig kommet hele vejen hertil bare for at se de kannibaler spise hunde, var? Det gør mig syg. Normalt er jeg ikke enig med de tre, men denne gang er jeg 110% enig. Jeg kan ikke tro, at Rødøje vil tillade sine mænd at spise andre hunde. Hvem er de egentlig? Hvad, Ben? Fortæl os så, hvem det er, Ben. Ellers så forlader vi dig. Jeg mødte Rødøje første gang, da jeg stadigvæk boede inde i byen sammen med et menneske. Mig og min herre troede først, at Rødøje var et æren. Men det var Rødøje. Min herre blev helt vild i varmen over hans evner til at hoppe. Og han tog ham med hjem for at træne ham op til jagthund. En dag, da benet var læk, sagde Rødøje til mig. Ben, du må hjælpe mig. Jeg tilhører Iga-rasen, og har en opgave i mit liv, som jeg skal opfylde. Desuden har jeg 6 børn at føde. De skal ikke klare sig uden mig. De er stadig små valpe. Kære Ben, du må hjælpe mig. Ben, hjælp mig. Ben, du hjælp. Ben, jeg beder dig som en ven. Så dengang hjalp jeg ham med at undslippe. Men i dag så frygter jeg, at det var mit livs største fejltagelse. Hvorfor opsøger du ham ikke og får gjort op med ham så? Ja, og vi så ham jo spise hundekød. Vi må gøre noget. Det, jeg har set i dag, er det værste, jeg nogensinde har set. Det finder jeg mig overhovedet ikke i. All right. Du godeste. Vi holdt i vores fælde Kugas bæster. Kugas bæster? Au, jeg får ondt i øjnene. I har ikke en chance, bæster. Vi dræber jer.
Vent! Efter dem. Alle sammen. Det er den her vej, Ben! Alt går efter planen. Nu kan vi bare stå her og se, mens de slår hinanden ihjel. Hvor er de nu? Hvad er der, Silver? De forsvandt bare. Bare forsvandt. Ja, forsvind bare. Min veludlægtede lugtesans kan I ikke flygte fra. Huh? En begravet hund. Det må være de gale hunde, som har begravet den. Kom, vi smutter. Underligt. Hvorfor lugter det ikke? Kom så, skynd dig. Ja. De kommer! Ja. Smidt! Bliv her. Hvad laver du? Vær nu forsigtig. Det her det er et af deres tricks. Hullet ser ud til at være meget dybt. Hvor tror du, det fører hen, Ben? Derovre. Er det det der hus, at de gale hunde, de bor? Ja. Og den her gang, den fører der over til. Tror du det? Ja. Og så bruger de den her gang, når de bliver angrebet af andre. Jamen, så kan vi jo måske bruge den til at komme derover. Vent lidt, Silver. Jamen, Smidt er i fare. Jeg løber i forvejen og giver jer tegn, ikke? Okay, så godt. Frem mod huset. Synes du ikke, han har lært en hel del efterhånden, hva'? Hvad mener du? Silver selvfølgelig. Han gav mig ordre, selvom det er mig, der bestemmer. Det er en valg. En gang virkede smal, men hernede er der jo meget kort plads. Ja, er der en, der følger efter mig? Hvad er det for en idiot? Hvad er det? De vil drukne mig! Hvor pokker bliver Silver af? Tænk, hvis de svin har dræbt ham. Vi angriber! Jeg ved, at Silver er lille, men han ved, hvad han gør. Vi venter lige lidt endnu. Jeg kan ikke svømme, når vandet flyder så hurtigt. Hvad gør vi med ham i hullet? Ja, han er sikkert druknet. Han har ikke en chance for at overleve. Hører du det? Er det jer, der spiser hunde? Ja, I kan ikke spise mig. Jeg smager ikke godt. I plejer jo også at spise røde hunde. Og jeg er sort og hvid. Så jeg smutter. Stop! Du bliver her! Hvem er du? Og hvad laver du på mit område? Hvor kommer du fra? Hvad? Jeg rekrutterer kamphunde. Hvad? Han er sikkert en af Kukas soldater, er ikke til at stole på. Kuka, hvad snakker du om? Stå ikke der og lyv. Vent, I er galt på den. Ja, vi kan snakke mere bagefter. Vi må beslutte, hvad vi skal gøre med de andre. Vi bliver her og forsvarer huset. Du smutter igennem tunnelen og angriber dem bagfra. Ja, det er en god idé.
det, Smith, men jeg tror ikke, jeg kan redde dig. Silver er sen på den. Meget sen på den. Ja, han er jo bare en valp. Han skulle jo være ude og lege i stedet for at slås. Moss, Tiger, kom, vi smutter. Vi er klar, når du er klar. Angrib! Vær forsigtig! Find Silver og Smith! Stop, Smith! Se på jorden! Jamen, det er jo... Tidsler. Men det er ikke normale tidsler. Netop! Det er nemlig forgiftede tidsler. Forgiftede? Det er forbandet! Ja, der kan I så ligge, som I har ret i ledebæster. Denne gang er det kun en forsmag på det helvede, I vil møde. Hvordan kan du tage fejl af os? Vi er ikke Kugas bæster. Det er mig, Ben. Ah? Hvad sagde du? Det er Ben. Kan du ikke se det? Ben, jamen, hvad laver du sammen med Kugas bæster? Jeg ved ikke, hvad det er, du mener. Men hvorfor lader du dine mænd spise hundekød? Hvad? Var det den livsopgave, du snakkede om, dengang jeg løslod dig? Satans. Vi rød lige i Kugas fælde. Hvad? Vent! Læg stille, så giften ikke spreder sig i hele kroppen. Hvad har du tænkt dig at gøre? Vent, hent urter til modgift. Du er en sej lille bastard. Hvorfor er du kommet sammen med Kugas? Hvad snakker du om? Jeg hedder Silver og kommer op nordfra. Nordfra? Det er løgn. Du er sammen med Kugas. Det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Han ligger der og fylder os med løgn. Hvad sker der? I har ikke en chance. I skal alle sammen dø. En ting skal I vide. De hunde, der angreb jer er fremmede. Vi ved, hvem de er. Vi lokkede dem nemlig hertil for at slås mod jer. Og i dag så skal I Iga-hunde dø. Du er gal. Undskyld, Silver. Hvem er han? Det er Kuga-hundenes leder. Hvad skal vi gøre? Vi har ikke chance imod dem. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at opgive så let. Jeg vil slås, så længe jeg orker. Nå, så er der vil slås. Fint. Pas på! Bare roligt, de er kun 4, det er vi også. Det gælder bare om at slås så meget som muligt. Fat mod! Du skal bare kæmpe! Nu skal du se, hvordan man dræber en fjende. Hvad vil han gøre med ham? Moon! Du er også en Kuga-kriger, ligesom din bror. Du skal også dø som ham. Løb 1.500 meter ind i skoven, direkte mod solnedgangen. 1.500 meter mod solnedgangen. Moon, jeg skal nok hjælpe dig.
Stop! Kom tilbage! Sådan optræder en ægte Iga-kriger. Forsvind herfra, I sataner! Forsvind! Jeg skal dræbe dig! Et selvmordsangreb. Vi smutter, kom! Stop! Han er jo ufarlig. Hvem er du? Jeg hedder Silver. Silver? Klar, Silver. Tjek! Det røg lige en af Kugas fælder. Jeg ved det. Vi skal skaffe urter og modgift. Ben og hans venner er ved at dø derinde. Hå? Ja, forfærdeligt. Det er min skyld. Det føles frygteligt at tænke på en af dem, der er ved at dø derovre. Det er Ben. Urterne vokser over ved søen, men den ligger i Kugas område. Det er lige meget, hvor urterne vokser. Ben skal reddes. Koste hvad det vil. Vi følger med. Vent også med mig. Godt. Nu skal jeg fortælle leder, hvad de vil gøre. Ben, vær nu sød og tag den her. Jeg skal nok klare mig. Giv den til en anden. Gør, som jeg siger. Her, Ben. Her er søen. Godt, og der er ingen i nærheden. Fint, kom så. Mærkeligt. Du var lige min fælerøde. Fanges som i en rottefælde. Jeg må tilbage og redde Ben og de andre, tænker Silver. Men at komme op fra søen virker fuldstændig umuligt. Silver begynder at indse det desperate i sin situation. Gå ikke glip af den spændende fortsættelse.